går nummer 4 Sawbox Carl Ras ind. Call Me Back er inde. Og starten er gået til dagens første løb. Hendes Majestæt Dronningens Ærespræmie. Godt fra start har vi nummer 4 Sawbox Carl Ras, efterfulgt af nummer 5 Storm, der er godt frem. Længere ude kommer 7 Drumlin, fint med frem. Nede bagved har vi Marquis First, der kom lidt langsomt fra start sammen med 6 Call Me Back. Det er nu nummer 2 Brocco, der er gået op og har taget føringen. Bag den har vi nummer 3 Bergheim på ydersiden, 4 Sawbox Carl Ras, efterfulgt af 5 Storm, 7 Drumlin, 6 Call Me Back og 1 Marquis First her, hvor de går ind i opløbs eller ind i tribunesvinget på vejen rundt. Føres an af nummer 2 Brocco. Det er 2 Brocco, den kommer lidt langt ud og taber en del længder på vejen rundt i tribunesvinget. I mellemtiden så tager 3 Bergheim tribunesvinget rigtig fint og er kommet op og taget en forløbig føring. Det er 3 Bergheim, der er kommet op. Sammen med 4 Sawbox Carl Ras imellem heste i yderbanen har vi stadigvæk 2 Brocco, der stadigvæk er med oppe. Derefter på 4. pladsen har vi nummer 5 Storm, og så er der lidt længere ned til 7 Drumlin, 6 Call Me Back og 1 Marquis First. Oppe foran er det stadigvæk 3 Bergheim, der fører dem an her i Hendes Majestæt Dronningens Ærespræmie sammen med 2 Brocco på ydersiden. Derefter er 5 Storm kommet godt op på en 3. plads, efterfulgt af nummer 4 Sawbox Carl Ras et spor ude. 6 Call Me Back kommer godt op til det førende felt. Sammen med 7 Drumlin, der er stadigvæk nogle længder ned til 1 Marquis First. De nærmer sig det store opløbsving. Det er stadigvæk 3 Bergheim, der har føringen sammen med 2 Brocco på ydersiden. Et hoved efter. Derefter i inderbanen ligger stadigvæk 5 Storm. Velgaloperende i yderbanen. Lidt længere ned har vi 4 Sawbox Carl Ras. Her hvor de runder det opløbssvinget og på vej ind på den lige bane, så er det lige mod mål i Hendes Majestæt Dronningens Ærespræmie. Det er stadigvæk 3 Bergheim, der har føringen. Det er 3 Bergheim, der nu udfordrer sig 4 Sawbox Carl Ras og ind og bane nummer 5 Storm. Det er stadigvæk nummer 3 Bergheim, der har føringen. 5 Storm kommer godt op i inderbanen. 4 Sawbox Carl Ras forsøger stadigvæk yderbanen, men der er ikke rigtig nogen, der lige rørt til 3 Bergheim og 5 Storm, der løber om sejren op foran. 4 Sawbox Carl Ras gør det godt på 3. pladsen, men det er stadigvæk 3 Bergheim. Det er 3 Bergheim, der har en føring og trækker frem en længde. Og 3 Bergheim vinder Hendes Majestæt Dronningens Ærespræmie. Foran 5 Storm herefter kom godt 6 Call Me Back op til 3. pladsen. Her i den langsomme gengivelse ind i opløbsvinget ser vi 3 Bergheim, der var godt gående, og så kommer der 3 heste derefter, som var på vej oppe. Og her oppe ved mål, der ser vi, at 3 Bergheim, den trækker fra og vinder relativt sikkert i hænderne på Louise Arnsted. Det blev en forløbig sejr til nummer 3 Bergheim. 5-årig Fuchs Wallachs, der er opdrættet i Irland, trænes i Sverige af Martin Persson og blev reddet til sejr af Louise Arnsted. Bergheim kommer galopperende friskt tilbage til målstregen og vindercirklen her. Den har travlt med at komme tilbage og blive hyldet for sin sejr her i Hendes Majestæt Dronningens Ærespræmie. Den foreløbige indløbsrækkefølge i dagens første løb hedder 3, 5, 6, 4 og 7. Tilbage på græsset kommer også nummer 5 Storm, som er så 2 andenpladsen.